Sten, de brækker sig. Martin Madsen er opereret skulle have sin ene... Bare gennem et par hjemme til Danmark. Ham der Martin Madsen er opereret skulle have sin... Ja, ja. Så han sikkert supik. Under maden der sidder Andreas og prøver på at fortælle en anden historie, men bliver ved med at blive afbrudt. Knippet ind i øjet, det er fandme sygt. Andreas forklarer om en seksuel situation, der er utrolig ulækker. Han var lønnet ned 4 gange, og det er fucking klart. Og jeg spiste noget. Og så lige pludselig så afbryder Joachim Andreas. Så er det bag, det må fandme godt forsøge dig med fucking det der. Det skal ikke være sådan der. Han lige gør, nej, prøv lige at høre. Nej, prøv at høre. Fucking nære, mand. Hvad siger du? Slap dig af, mand. Så er det bag, jeg må fandme godt forsøge dig med fucking det der. Det skal ikke være sådan der. Han lige gør, nej, prøv lige at høre. Nej, prøv at høre, hvad siger du? Fucking nære, mand. Hvad siger du? Slap dig af, mand. Andreas snapper fuldstændig over mit kommentar. Hvad? Slap nu af, Andreas. Kan du manere? Rolig, mand. Rolig, homie. Du rører mig ikke. Ej, det var for sjov. Første siger, du siger aldrig nysgen det der nære. Ej, det var... Og du tænker, hvis jeg er galt. Siger? Ja, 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 ja. Det var for sjov, homie. Du rører mig fucking ikke, mand. Det var for sjov, mand. Jeg tror sgu, du er sarkastisk, mand. Jeg tænker bare drama på sort hold. Det er dejligt. Måske et tegn på, at folk er lidt træt af Joachims dominans over på sort hold. Hans meget opråbende københavner og gangs stemme. Det fik jeg sgu bare lige nok af der. Nå, politi stille. Ja, jeg ved sgu godt lige overreageret, måske lige lovligt der. Men jeg nåede lige en grænse. Også fordi jeg kunne ikke lige se på Joachim, at det var sjov med en. Andreas undskylder. Stor fyr. Det er flot. Så I skal ikke blive bange for, at det sker igen. Det andre skal absolut ikke rundt og være småbange for mig. Jeg er stadig den samme Andreas, den samme stille og rolig Andreas. Ja, jeg bliver...